Hvad siger du? Hvis du lige forklarer lidt, så optager vi. Forklarer lidt? Det er lige ved. Det er jo fra Rejrød. Ja, den er god at løse. Den er meget godt lige på, den er så bare... Vil han det? Jeg skal ikke få det ikke til at gå sammen. Kan du lige vink? Så er det bare om at holde på, Kaj, hele vejen hjem. Hej, tak for jer.